det er så farligt, det du gør, Isabella. Du starter hånden lige ned for. Ej, nu tager krabben. Hvad sker der for det? Nikolaj! Nikolaj, krabben! Ja, det skal du lige der. Jeg kan lave krabben med min. Det er jo ikke krabben, vi skal efter. Isabella vil lave. Ja, sådan der. Den fik den. Ja, Den fik den. den har ikke, den er ikke lavet. Hvad laver den? Den er bare væk. Er det her et billede eller noget? Det er aftalt. Den er rigtig aggressiv, det er også den, vi gav vores om. Okay, hvor er der en her? Nej, ikke endnu. Lige... Filmer du? Ja. Stop det på dig. Den bevæger på sig. Den bevæger på sig. Du skal komme herover og filme, fordi så kan man se det hele. Den anden der Er der kun én ulk, eller hvad? Ej, der. Æd den nu. skal ikke tage den. Skal vi tage den? Hvordan kom den gang i? Ja, vi låner det. Vi skal have den aggressiv. Ej, krabben æder jer. Altså kommer den ikke for langt op. Ej, du smadrer vores net, din lortekrabbe. Riv den dog op. Riv den op. Tag den. Vi skal føre den herover. Hvad fanden er det? Så den kan ikke se den, fordi den er for langt op. Den er, vi skal prøve at tage den op, og så sænke den lidt længere ned. Men der er jo... Nej, den skulle lige til at gøre det, Freja. Nej. Jamen, det vil vi godt til den i gang. Har I ikke filmet, Sofie? Jo, vi filmer, men den skulle lige til at gøre det, og så har jeg så Freja den op. Den har fået den. Ja. Ej, der er haps. What? Den æder snoren! Den vil æde snoren! Den har spist ormen. Så. Okay, jeg skal filme med Nikolaj. Jeg filmer med Nikolaj. Ja, det gør jeg også på mig. Okay, vent. Simon, prøv at komme herned. Vent, du må ikke nu. Okay. Hvorfor ikke? Fordi jeg skal også lige have på min telefon. Hvad laver du derude? Det er bedst at filme igennem her. Nu lægger jeg resten af de her. Udmeldinger. Nej, ikke nu. Okay, bare lige. Okay, er du klar? Nej, jeg tror, du skal filme derovre faktisk. Du kan bedre se ved siden. Okay, klar? Filmer den. Jeg kan ikke se. Filmer den. Ellers smalte det, så filmer overfra. Film overfra. Ja. Den fik da ikke en skid af den. Kom nu, dumme. Tag den. Længere ned. Den er mega aggressiv. Shit, den er helt grøn inde i munden. Det er fordi, den har spist med os. Nej. Den hiver. Kan du mærke det? Jeg kan mærke det. Har den fået den hele? Nej, der er lidt tilbage. Der er lidt tilbage. Er det fint nu? Den var 1 minut. Nej, ikke nu. Skal lige... Den gider alligevel ikke mere. Det er resten af åben. Vi kan godt låne jeres. Ej, krabben kommer. Prøv at tage den store. Vi kan jo kun tage billeder. Hvor filmer du så? Hvorfor gider den ikke? Ej, Frida. Vi starter. Der er eddergilde herovre. Sådan der. Nu
for en af vores? Det er den der. Det er vores, den her. Nej, vi skal lige se. Der er nu der. Den har ikke spist den. Eller er der overhovedet en fisk på? Ja. Ej, det var ikke det. Kom her. Okay, den skal lige se. Jeg slår. Der var næsten ikke en rum. Bastian, kom nu. Der er uld der. Ja, der er den. Stop, Bastian. Bastian. Åh! Bastian, kom. Åh! Du skal lige vise det. Hej med dig, krabbe. Okay. Den spiser. Den spiser brum. Wow, den er stor egentlig. Har jeg ramt helt? Ej, lad mig. Ja. Mere, der er mere. Så, stop. Bare det på dem så. Nej, kom her. Kan du ikke se den? Jo. Ja, den har fået øje på den. Du har en blå. Ja. Den kæmper bare. Jamen, du har stramt. Den ligger nede på bunden. Okay, drengen, nu har den er spist. Jeg har det hele lige her. Det gør jeg ikke. Det er godt. Jo, jeg er lige deroppe. Du kan godt lige lidt længere ned. Jeg vil godt lige være så prøve at... Jeg har ikke fået noget angreb. Jeg vil godt prøve at fordi jeg skider ikke op på min. Lad os prøve at se, hvor den er.